Nu har du som seer i cirka et minut kigget på den her smadrede bil. I den her bil, der lå Oliver og Tobias, to brødre fra Gilleleje, i, mener de selv, omkring 40 minutter, før der var nogen, der kom dem til hjælp. De kørte galt den 23. november omkring kl. 22 om aftenen, og den ulykke har sat sig præg hos de to brødre, og ikke mindst muligvis fuldstændig ændret deres fremtid. Vi har fået en snak med Oliver Møllenberg. Oliver, vi sidder her i din lejlighed her i Gilleleje, og det gør vi jo som en følge af den ulykke, du er udsat for den 23. november. Det er jo på nuværende tidspunkt lige godt og vel 3 uger siden. Kan du fortælle lidt om, hvad var det egentlig, der skete? Hvad var det, der udløste ulykken i det hele taget? Ja, det skete jo sådan, at sent om aftenen, der får jeg en besked fra en ung knægt fra klubben af, vores bokseklub i Gilleleje, som ikke har det særlig godt. Og der beslutter min bror og jeg, vi bor sammen i samme lejlighed, så beslutter vi i den forbindelse at køre til Hillerød mod den her unge knægt for at give ham noget omsorg. Og på vej derud mellem Gilleleje Nødebo, den lange vej, Gilleleje-vejen der, mod Nødebo altså. Der kommer en modkørende bilist mod os, med langt lys på, og glemmer at blinde ned for det lange lys. Og så sidder mig og Tobias ind i benen og røgler lidt og siger, at det der var der irriterende og hvad så videre. Og så passerer mig den her bilist her, og efterfølgende, der blinder jeg op for mit lange lys. Og i den forbindelse, lige snart jeg blinder op for lange lys, så står der bare en rigtig, rigtig stor hjort lige foran bilen, altså rimelig tæt på. Og i ren reaktion, der vælger jeg at trække til højre for at undvige hjorten, for så at prøve at rette op igen. Og så mere, så husker jeg egentlig ikke mere andet, end jeg vågner med hovedet fastklemt, hvor bilen ligger på taget, og hvor det egentlig, mit system er sådan lukket ned-agtigt. Jeg føler egentlig ikke, jeg kan trække vejret, men jeg føler ikke, jeg skal trække vejret. Der er bare sort, føler jeg. Og jeg føler, at min krop den kæmper, uden jeg selv kæmper selv. Den kæmper bare, og så begynder jeg at få mere og mere vejret. Og når jeg har fået vejret helt og begynder at kunne trække vejret stille over det, så begynder jeg at prøve at rykke mit hoved fri, som man ikke skal, men det prøver jeg for at se, om Tobias er okay. Og så kigger jeg til højre, og så kan jeg se, at Tobias han ligger med kroppen ud over hans sele. Hans sele holder hans krop, så den ligger sådan lidt ud i luften, og han ligger helt afslappet, så jeg tror faktisk, at min storebror han var død på det tidspunkt. Og så prøver jeg at sige, råbe så meget jeg kan næsten ikke snakke, fordi jeg er så meget i chok. Og jeg får gang i ham og begynder at sige af Tobias, og han har ondt i ryggen, ondt i nakken og de ting, og han gerne vil have scenen af. Jeg ligger jo fastklemt faktisk i en fosterstilling, fordi bilen er så smadret, at jeg kan komme længere væk, end det jeg er. Jeg prøver på en eller anden måde at få den der sele fri for Tobias, så jeg prøver bare at fyre min hånd op i vejret, så meget jeg overhovedet kan. Og det gør jeg, jeg rammer faktisk scenen, så scenen slipper Tobias, og Tobias han får vendt sig om. Jeg er fuldstændig vanvittig, selvom han har brækket ryggen og nakken, og ligger på ryggen, indtil der kommer nogen. Og så næste step, der er sådan set at holde Tobias i gang, fordi han har fået slået, og jeg glemmer mig egentlig mig selv og min egen skader på det tidspunkt, og prøver at holde Tobias i gang. Og så finder jeg ud af, at min telefon helt vanvittigt ligger faktisk lige foran mig på jorden, altså på taget. Bilen ligger jo på taget, og så får jeg på en eller anden måde få logget ind på telefonen, for så prøver at ringe til 112 selvfølgelig. Og så finder jeg ud af, at der ikke er noget signal. Og der var jo min første reaktion, det er bare, altså fuck, det er noget lort det her. Vi ligger fuldstændig fastklemt ude på en mark, og der er ikke noget signal, og det er sent om aftenen, og der kommer ikke nogen biler kørende forbi mig, kan jeg høre. Så på det her tidspunkt, der har I været i jeres egen verden inde i bilen. I har ikke hørt en bil, der er kommet kørende forbi. I var fuldstændig alene på det her tidspunkt. Fuldstændig mutters alene, og det er pishamrende koldt. Og som sagt, ude på en mark, det kan jeg jo mærke. Jeg kan huske, at vi kørte forbi en mark, så jeg er rimelig bevidst om, at vi ligger på den mark her. Og der kommer egentlig ikke nogen bil kørende forbi, kan jeg høre, og der er ikke noget signal. Og jeg prøver at ringe til sådan set hele min kontaktliste, mens jeg ligger der i bilen.
fuldstændig fastklemt. Og der er som sagt bare ikke noget signal. Så efter, jeg tror, altså skud for hoften, jeg kan ikke selv sige det, men der gik lang tid, 40-50 minutter, så der kommer der en løbende, kan høre råbende, hvor vi så får kontakt, og han kan se, at det er noget joks det her, det er noget pis. Og han får selvfølgelig ringet til, hvem der nu skal ringes til, og så derfra, der kører møllen jo, der kommer der jo et inferno af blå blink, kan jeg jo mærke og høre, og folk, der er mange folk omkring, og de dygtige mennesker, som er der, de klipper bilen fri. Og så på et tidspunkt hus, der kan jeg høre den her lægehelikopter, og der bliver jeg bange, især på min brors vegne. Og så derefter, som sagt, der kører møllen jo. Tobias er afsted til Ridet med helikopteren, og jeg er afsted på traumaafdelingen til Hillerød med politiets kort, så der gik det jo ind i lidningsfrit, så man kan sige det på den måde. Ja. Nu, den her ulykke her, der fik jeg også store følger, fordi du skulle have bokset bare ganske få dage senere. Skulle du bokse din 11. professionelle kamp her i Gilleleje. Den blev udsat, må man sige. Men hvordan, hvad har lægerne fortalt dig egentlig omkring de skader, du fik? Du har noget brud på ryggen og noget brud i halsen. Hvad har lægerne sagt til dig? Jamen, jeg har et brud øverst på ryggen, og jeg har to brud i nakken, og jeg har tre brud her på brystbenet foran. Og så har jeg ekstremt nedsat kraft i hele højre arm, i hele tricepsen. Jeg kan ikke løfte 4 kilo med min triceps, fordi den er så afkræftet, og min venstre pegefinger har såret lige siden ulykken. Og med de brud, som har været gode brud i forhold til, hvad der kunne have sket, der siger lægerne, at de kan ikke sige noget andet, end at vi må se, hvordan genoptræningen den går. Der er altid en risiko forbundet med det, når man brækker ryggen, siger de. At når man lever af altså blive slået i hovedet, som boksen, man gør i boksning, at så er der en risiko for, at det kan være et sted, at det kan være det afgørende sted, der gør så, at der bliver den her nerve, der bliver reddet over, som er irriteret i formålet, så kommer det til at være irriteret også i fremtiden. Hvis den bliver reddet over, så bliver jeg jo lam. Så det er jo mere at gøre på sig selv, om man vil tage risikoen, der er forbundet med det her. Og det er for tidligt at sige, om det er en risiko, jeg gider at tage, kommer an på, hvordan genoptræningen den kommer til at gå, hvordan brudene hæler sammen og af alle de her ting her. Nu er du jo ikke, som du selv også siger, ikke alene i bilen. Tobias, din bror, var også med, og Tobias er jo også bokser, og en del af det, der hedder Team Møllenberg, bag dig jo, men kan du sige noget omkring Tobias, og, altså hvor slemt var det med ham? Jamen, Tobias var noget hårdere ramt, eller er noget hårdere ramt, end jeg er. Han har tre komplicerede brud, som lægerne de siger, på ryggen. Og han har tre komplicerede brud i nakken. Og han har kraniebrud herop i pandehulen. Og han har brækket næsen, og han har brækket kæben. Så han er noget ramt, end jeg er. Men han er kommet hjem fra hospitalet, og han bor hos min mor. Og bliver passet og plejet der. Og han prøver så vidt muligt også at komme så meget i gang, som han kan. Han har jo et korset på, når han skal op og gå, og har den her halskrav på også 24 timer i døgnet, men han har korset på, når han skal op og gå, og det kan han godt. Og ellers så kører vi om i rullestolen, men vi prøver at lave så meget, som jeg overhovedet kan, for at få en eller anden form for hverdag i gang, selvom det er rimelig svært. Ja, fordi det er, for dit vedkommende, der er det jo i hvert fald 3 måneder med halskrav på, ikke? Præcis, og Tobias også 3 måneder med halskrav og korset på, ja. Er der nogen, der har sagt noget om hvordan Tobias, altså mener, bræk ryggen, det er jo normalt noget, der har ret store konsekvenser. Man kan forstå på, at I har i et eller andet omfang været heldige trods alt, at de brud, I har, ikke har medført veje i men på den måde. Rigtigt. Tobias, som sagt, han er så noget hårdere ramt end mig, men det er ikke værre end snittene, der er i ryggen på de brud, han har fået, eller vi har fået. De er så fine, at de kan helt sammen selv, altså ved, han har korset på, og jeg har halskrav på, og det skal kun være i 3 måneder. Så på den måde har vi været vildt heldige, og alle dem, der er kommet hen og spurgt og skrevet til mig, så har jeg egentlig bare sagt, at det væsentligt for mig, det er, at jeg er live. Altså, og det kunne have gået roligt galt, det der. Det skulle også have gået roligt galt, hvis man kigger på bilen. Så bare det, at vi er i live, det er nok for os, om det her hedder boksning i fremtiden, eller hvad det gør, det er underordnet det her sammenhæng, andet end vi er i live. Altså, det er det, der er væsentligt. Nu ved jeg, der var en hel del, der var lidt forundret til boksestævnet her, det var et par dage efter. Der mødte du jo op for at støtte omkring dine to bokser, Sofie og Steven.
Men vi fik også fint at vide, at du fik temmelig meget smertestillende medicin der. Men hvordan, altså, hvad fik dig til vitterlig at sige, jeg er sgu lige glad, jeg skal op og støtte mine bokser. Hvad fik dig til at gøre det efter den her røvtur, du har været udsat for? Ja, det er rigtigt. Og lærte det, så da jeg sad derinde, lå derinde onsdag og var fuldstændig forslået, som jeg også får op i hallen. Og jeg siger, ja, du skal bare huske, at jeg skal til boksning på lørdag, for jeg har to bokser, der skal bokse. Så kigger de også på mig og siger, prøv nu lige at slappe af, Oliver. Altså, du kommer til at ligge her et stykke tid. Og så tænker jeg, jeg skal derop på lørdag, og det er noget, jeg har aftalt med mig selv, så det kommer til at ske. Og det skete du også. Og jeg ved det ikke, altså det betyder så meget for mig, og jeg ved, hvor meget det betyder for dem især, at jeg står deroppe i ringen med dem. Så altså, det der driver mig, det er noget, jeg kan lave hver eneste dag, og det er noget, jeg vil fortsætte med at lave hver eneste dag. Så på den måde, så betyder det så meget, så jeg trods de smerter, som der nu kommer, og også kom, for at vise, at jeg støtter dem 100%. Og mange kan sige, det er nok dumt dristigt, men det betyder så meget i mit hjerte, så det er noget, jeg gør fuldstændigt for at støtte noget, jeg gerne vil. Og på en anden måde kan man også vente, når man siger, at det var også for at komme hurtigt i gang med at lave noget andet, i stedet for, jeg var udskrevet på hospitalet, i stedet for at ligge derhjemme og sidde og tænke de her ting igennem, som er sket. Det kan man godt gøre, når man bare ligger alene i en seng og bare sidder og ser fjernsyn, så det var også for at lave noget andet. Kom op og se noget andet, og kom op og vide nogle mennesker, frem for at ligge derhjemme, og så længe kroppen den kunne holde sig, fordi det gjorde den, trods jeg var meget smertestillende morfin, så var jeg glad for, at jeg havde gjort det. Rigtig glad. Ja, fordi det var jo nærmest som at se Oliver Mølleberg i sådan en stil med pegefingeren frem, og så bare, ja. Bare fortælle dem, hvad det var, de skulle gøre. Det var så stort set kun, når du skulle ind og ud af mellemrebene, man godt kunne se, at det foregik noget langsommere stil, end det plejede at gøre. Men den her modtagelse, du så får, da du kommer op i hallen, hvordan var det? Jamen det er altså, også ja, generelt, altså også op i hallen, det er jo fuldstændig, altså det er fantastisk, at hvor mange mennesker, som egentlig støtter mig og Tobias i den her periode her, og det giver også, ved jeg, til at få Tobias' vegne, jeg har også snakket med dem inden det her, at det motiveres hver eneste dag til at virkelig give den gas med genoptræning og komme tilbage i livet, komme ned i vores daglige bokseklub og bare være der, snakke med de unge. Det er det, som driver os, så alle de her mennesker, som har skrevet og snakket op i gilejehallen og møder os nede i Netto eller Superbrugsen, hvor vi forbinder os, så er det jo fantastisk at mærke den opbakning, vi har fået. Vi kan simpelthen ikke takke dem nok, fordi det betyder meget for os, og selvom vi ikke får svaret på alle beskederne, for der er sindssygt mange, der skriver og ringer osv., så det læst, vi læser det, og det er sindssygt værdsat. Og det er vi utrolig glade for, at vi har fået al den støtte, vi har. I valgte jo allerede på ulykkesnatten, der valgte I jo ikke at gemme noget som helst, men faktisk gå fuldstændigt offentligt med ulykken her. Hvorfor gjorde I det? Jamen fordi, at på den måde, så er jeg jo et offentligt navn, i hvert fald her i Gribskov Kommune, og jeg har en bil, hvor der står mit navn overalt på, og folk ved godt, hvem der kører i den bil. Så frem for, at der skulle laves en masse misforståelse, en masse rygter, så aftalte vi med det samme, at vi siger det, som det er, og det er jo, som det er. Altså, jeg er pissehamrende ked af, at jeg har undgivet den jord, jeg ikke bare kørte lidt i den, men hvad så hvis jeg kørte ind, så ved jeg ikke, hvad der er sket, men altså, det skete, som det skete, og vi ligger kortet på bordet fra starten, og det tror jeg har været den rigtige strategi, frem for at der bliver lavet rygter, eller folk de tænker, hvorfor ligger hans bil der, og hvad der skete, osv., så var vores strategi fra starten at få det ud, således at der ikke var nogen misforståelser eller nogen rygter, som der skulle hurtigt komme. Nu, som sagt, er det jo, er jo 3 uger siden ulykken skete nu her, og i hvert fald, da jeg var forbi, jeg tror det var i går, og så var det i forgårs, så lå bilen faktisk stadigvæk derude. Det har så også givet både dig og Tobias mulighed for at komme ud og se bilen. Hvordan var det egentlig, og det her billede, du har fra ulykkesnatten, hvor det hele er kaotisk, og så til at komme ud og se den her bil, der nu ligger på marken. Hvordan var den oplevelse der? Jamen, første gang jeg kørte forbi den,
der ramte sådan noget som et stort chok for mig, fordi jeg egentlig ikke hvor smadret den var. Den er rigtig smadret, så det, altså min blod følelsespåvirket, da man så den første gang, og det var en mærkelig følelse. Og nu ligger den der stadig, af en eller anden mærkelig årsag. Det er forsikringen, der skal fjerne den, men det er i gang den proces. Men nu her, så er det egentlig okay, og det giver faktisk nogle gode tanker til at reflektere lidt over, hvad der er sket. Synes jeg, det kan jeg godt lide at vide, hvad der er sket. Altså, jeg vil gerne vide, hvorfor er det sådan, at den ruller rundt 2 eller 3 gange, eller hvor mange gange det er sket. Så for mig er det egentlig fint at komme ud og se det. Og på samme måde har Tobias det også. Så det har givet os noget at se bilen, og hvordan den er, de ting der. Så jo, det har givet noget. Ja. Nu efterfølgende her, så man hører tit om, at folk de får nogle mareridt bagefter. Ikke så meget over, hvad der er sket, men mere over, hvad der kunne være sket. Er det også noget, du har oplevet? Nej. Altså, på den måde så er jeg også en mærkelig skabning, altså fordi at på den måde der er jeg videre. På den måde der har jeg, altså jeg har lige sendt Sofie min bokser afsted til Tenerife i dag. Hun skal ned og bokse en stor turnering nede i Spanien. Og det er mit fokus, det er lige nu. Så det er bare for at sige, at altså, på den måde, altså, mange mennesker vil jo holde fast i ting, hold da kæft, det er vildt det her. Men på den måde, der er jeg videre. Altså, jeg er ikke videre i forhold til min fysik og de ting, det skal jo genoptrænes, det gør jeg dag indtil i dag. Og jeg har også tanken omkring det her hver eneste dag. Det skal ikke være nogen hemmelighed, men det er ikke fordi, jeg ligger, når jeg ligger alene og ser fjernsyn. Det er ikke fordi, jeg ligger og tænker på det. Eller når jeg skal sove, jeg ikke kan sove, fordi tankerne kører, eller der er meget rigtigt overhovedet. Sådan er det ikke. Og på den måde er vi jo skabt af noget særligt, som jeg siger, på den måde. Også det med, jeg står op i lejehallen 3-4 dage efter ulykken er sket. Jeg har kæmpe blåt øje, jeg har brækket ryggen, jeg har brækket nakken og de ting. Men på den måde, rent psykisk, der er jeg videre. Jeg er i gang med at se, altså hvis boksen ikke er fremtiden, hvad skal jeg så lave? Den proces er jeg også i gang. Altså jeg er i gang med at finde nogle andre sjove ting også at lave ved siden af. Således man kan få en eller anden form for hverdag i gang. Så på den måde, der er jeg videre, altså rent psykisk. Jeg kan også høre på dig, du har sådan forberedt dig lidt på, at hvis lægerne siger, du må ikke bokse mere, så er du sådan set forberedt på den mulighed, den der faktisk også findes. Det bliver jeg nødt til. Og det bliver jeg især nødt til at have bedre til hele tiden, for jeg ved godt, at en eller anden dag kommer, så er bokskæren der ikke mere. Og det kan være hurtigt, det kan også ske om 10 år. Så der har jeg hele tiden været refleksioner omkring, hvad skal jeg lave, hvis boksning ikke går. Og jeg kommer altid til at være i boksning på den ene eller den anden måde. Det gør jeg, og det kan også være, det jeg vil lave i fremtiden, udelukkende bare ikke selv at bokse. Det skal jeg jo sidde og finde ud af, men den proces er i gang. Så frem det andet ikke bliver til noget. Så jo, der er masser af refleksioner og spændende projekter, som kunne opstå. Yes. Nu når man jo nu kigger på den, stiller måske et lidt hårdt spørgsmål, men altså, føler du på nogen som helst måde, at du har en eller anden skyld i ulykken? Havde jeg dog bare gjort den tanke, der mange, der har, så presser den også på dig en gang imellem? Ja, da. Ja, da. Især de første dage, der jeg siger, hvis der var gået mere galt med Tobias, så har det også været meget værre tanker, end det er har været. Men jo, i starten, der følte jeg meget, at det var min skyld, at Tobias skulle ligge på det resultat, og skulle ligge der, jeg kunne gøre et skid. Altså, det er bare tanken. Men så meget af mig, så vi snakker jo sammen hver eneste dag, flere gange om dagen. Så jeg ved også, at han er i fremgang. Men jo, hvis det var gået helt galt med Tobias og ikke mig selv, så var 100% følelsen af, at det var min skyld. Og det kan også godt opstå, for det var mig, der kørte bilen. Men jeg har snakket med mange mennesker omkring det. Altså, det er en reaktion, om jeg har kørt ind i jorden. Det vidste jeg ikke, om det var bedre. Altså, det er der ikke nogen, der kan sige. Eller om det var bedst, jeg havde, der skete det, der skete. Altså, det er jo svært at sige. Men jo, det er mig, der kørte bilen, så på den måde er det også min skyld, at jeg undlede den. Men meget spiller, hvis vi snakker sammen hver dag, selvfølgelig. Og når det ikke er gået mere galt, end det har gjort, så har jeg den i dag bedre med det.
Ja. Ja, fordi det var jo det er jo faktisk altså ulykken sker jo netop som følger faktisk den godhed, som både du og Tobias jo har vokset op med, nemlig at man er socialt ansvarlig og man hjælper andre. Har du på en eller anden måde følt det måske lidt ærgelse over, at lige nøjagtigt den her godhed med at skal hjælpe andre på den her måde bare rammer jer selv så hårdt? Det er jo ikke fair, for at sige det på dansk. Nej, det kan jeg godt blive enig om, men nej, sådan tænker jeg ikke. Jeg vil stadig køre ud kl. 23 om aftenen, hvis der er nogen, der ringer og siger, at jeg har det pisse sammen med dårligt, så kører jeg gerne igen. Det gør jeg, og med farten helt trykket ned i hvert fald det område, hvor jeg ved, det kan gå galt med de jord og de ting, der nogle gange er. Så nej, det tænker jeg egentlig ikke over. Jeg vil stadig fortsætte det liv, jeg hele tiden har haft omkring at være trænet i Leipzig og hjælpe de her unge mennesker her. Så den må ændre det ikke noget på den måde, nej. Inden vi startede kameraet her, der fortalte du også om nogle ting, du oplevede, mens I lå dernede i bilen, og som du bare var, du var surrealistisk. Blandt andet bilradioen, der bare blæste derudad. Altså, når man nu hænger dernede og vitterlig, er der den her sådan, overlevelsesmekanisme, som bare træder ind, at vi skal bare have gjort noget? Ja, det var det, der, jeg startede med at sige, at da jeg vågner efter at have været væk på en eller anden måde, hvor der bare er sort, og jeg trækker ikke vejret, men jeg føler ikke, at jeg kan trække vejret. Men kroppen, den kæmper, kan jeg mærke, uden jeg bruger kræfter på at kæmpe. Jeg kan mærke, den kæmper ind i kroppen. Og på den måde kommer jeg mere og mere til mig selv og de ting der. Så begynder man at kunne trække vejret på en eller anden mærkelig måde igen. Og så kigger jeg over til højre side, så kan jeg se, at det er Tobias, der ligger derovre. Det der overlevelseinstinkt, altså når jeg vågner efter at have været væk, mens det havde sket, jeg oplever ikke, at bilen ruller rundt og de ting, der er væk. Der vågner jeg med hovedet fastklemt, og jeg føler bare ikke, at jeg kan trække vejret, men jeg føler ikke, at jeg skal trække vejret. Jeg føler bare, at der er sort, og jeg kan mærke kroppen inde i, den kæmper. Uden jeg kæmper ikke med at skulle spænde nogle muskler eller skulle række mig ud eller noget. Jeg føler bare, at kroppen den kæmper for at komme tilbage. Og så begynder jeg faktisk at kunne få vejret helt stille og roligt, helt stille og roligt, og til sidst kan jeg trække vejret. Og så kigger jeg så over til min højre side, så kan jeg se Tobias, han ligger ud over med scenen, sådan ligger i spænd. Og så begynder jeg, og mit overlevelsesinstinkt også, at køre på sit højeste med, han skal altså også overleve. Og der glemmer jeg fuldstændig mig selv, der er kun over ham, fordi jeg er ved bevidsthed, det kan jeg mærke. Og jeg kan rykke mine arme, og kan kigge mit hoved og alle de ting. Og så begynder jeg egentlig bare at holde Tobias i gang. Prøve at få ringet til de her ting her. Og det er også, altså, det er også nogle, det er en vild altså, ting, man bare går i gang med de her 100 ting videre, at hvad der lige er sket, så går man i gang med at ringe til de forskellige mennesker, for Tobias holdes i gang og de ting. Så jo, man begynder, man går bare i det der overlevelsesmål, hvor man bare tænker, vi skal bare overleve det her, og vi skal bare ud herfra. Og jeg overvejede mange gange at banke mit hoved til venstre side, der kunne se, at der var en rode. Så jeg kunne komme ud af den rode og få Tobias fri på en eller anden måde. Det overvejede jeg også at gøre mange gange, men ja, det gør man ikke i senere stænde, fordi man godt ved, at det ikke er det rigtige, men fordi man skal bare blive liggende og så vente. Men når det ikke sket noget efter 30, 40 minutter, 50 minutter, så begynder man at tænke de her tanker, okay, hvad sker der her, ikke? Jamen også fordi du var jo i den situation, du havde fat i din mobiltelefon, og så er der ganske enkelt bare ikke noget signal derude. Der må man jo bare føle sig fuldstændig fortabt. Ja, altså det var altså udover at skulle ligge på marken og høre, at der ikke er nogen, der er bælragende mørkt, der er pissehammerende koldt, og så den sidste slag i hovedet, det er bare, du kan heller ikke ringe til nogen. Og så bliver stikker der og råber af. Og jeg ligger fuldstændig fastklemt inde i et hjørne. Det er svært at beskrive ord, hvilke tanker der kører gennem ens hoved, fordi at altså, så sidder vi også, og altså, Tobias siger, så kvæl mig, siger han. Altså, vil han have smidt så mange smerter, så siger han, så vil han skulle hellere tage herfra nu, end han skulle ligge her, og der kommer ikke nogen alligevel. Altså, det er derude, man kommer. Der sker ikke noget. Altså, vi ligger bare derude. Og så jo. Det må næsten have været det værste i hele den her oplevelse overhovedet. Ja, det har det været klart. Det er den proces i de 40 minutter, hvor der ikke er nogen mennesker. Og jeg blev ved med at prøve at ringe til hele min kontaktliste.
når 114 heller ikke virker. Så jo, de der 40 minutter, det var det klart de værste, og så bare høre nogen, der råber om, I er okay, eller om der er nogen derinde. Det var dejligt at kunne høre det, og de kommer med tæpper og så videre og så videre. Så der kørte som sagt møllen jo sig selv, altså der kørte Inferno og Blå Blink og alle der klæder vores forenlige ting. Der kørte det rimelig glidningsfrit, men de 40 minutter, for der ikke er nogen, hvor man bare ligger, det er klart de værste 40 minutter i mit liv. Ja. Nu er det jo nogle hemmelige, som du også siger, du er kendt ansigt i ja, hele Gribskov Kommune og også udenfor. Men samtidig så er det også sådan, at der er en del af brandfolkene, som du også kender. Ja. Var der sådan en lettelse i, at der blandt de her, alle dem, der kommer med de blå blink, der var også nogle kendte ansigter imellem. Var det ligesom en lettelse? Det var altså for mig og for Tobias, der har det været det har virkelig gjort sådan, at vi kunne føle os mere trygge. Jeg kender Thomas, som den ene af dem var der, og jeg har lige haft møde med Bjarni, som sætter lys og lyd op til min kamp på lørdag. Jeg har lige haft møde med ham i 5-6-8 timer inden. Så på den måde, så gav det jo en tryghed og en varme, at de kunne tale os, at de kunne tale til os, altså om man ved, at de kender en. Og jeg ved især Tobias, han lå der med Lukkøjen, han kunne ikke se, at han kunne høre nogle stemmer, han kunne kende de stemmer, og det gav ham tryghed, utrolig meget tryghed. Så det har været, altså for os har det været alt for mega, at vi kender de her brandfolk, som kommer og klipper os ud af bilen, og altså for os at tage altså hele ambulanceredningen, alle brandmændene, altså det er jo fantastisk, at vi har dem så tæt på, som vi har, det har været. Det har været fantastisk, at de kunne gøre det på den måde, de har gjort det på. Desværre vil jeg sætte ord på andet, end de skal have kæmpe tak for det, de gør, ikke bare for mig og Tobias, men det, de gør, synes jeg, hver dag. Altså, det har været fuldstændig fantastisk, og det er fantastisk. Ja. Hvordan, nu er jeg så i blevet klippet fri af bilen, I begge to kommet ud, men så kommer der den her adskillelse. Ja. Tobias bliver fløjet med helikopteren til Rigshospitalets Traumacenter, hvis du bliver kørt med ambulance. Det må jo også et eller andet sted være, at I har lige haft de der 30-40 minutter alene i bilen, så kommer I, og så bliver I skilt ad, og ved ikke rigtigt, hvad der sker med den anden. Hvordan er følelsen der? Ja det er helt meget noget mærkeligt noget. Jeg tænker sådan set ikke så meget over det andet, end jeg ved, at min far er fløjet med Tobias, eller har kørt mod resultatet, og min mor har kørt med mig. Og så ved jeg på den måde, at vi har dialog med hinanden. Og så bliver jeg jo dumpet på morfin og hvad der nu ellers er, og bliver scannet og sådan nogle ting. Så tankerne er jo sådan set på noget andet lige der, fordi morfinen kører, og man begynder at komme lidt mere væk, end man var før for det her. Så det er mere dagene efter, der har været mere svært, når man har kommet mere til sig selv og ved, hvad der skete i de ting, og ikke kunne snakke med Tobias over på FaceTime, som vi gjorde, men ikke snakke fysisk og de ting. Det var rigtig godt at se ham faktisk samme lørdag, hvor oppe i lejren, der tog jeg dem til ham om formiddagen på resultatet. Og det var jo fantastisk at kunne se, at vi begge er okay. Yes. Ja, fordi det er jo Tobias er jo, som du har nævnt flere gange, det er også den, der er jer to, som er kommet mest til skade. Men alle solmærker går på, at I slipper sådan set fra det uden men, og du er også sådan ret rolig over for, at det kan godt betyde, at det er slut med boksekarrieren. Er det så en træner, vi skal se fremadrettet? Ja, det bliver det. Uanset hvad der er, så kommer jeg til at træne de her bokser, og det har jeg lige så stor glæde af, som jeg selv godt vil ringe. Hvis ikke måske en større glæde at se de unge mennesker udfolde sig, ikke bare i boksringen, men i deres liv. Så jo, det kommer jeg sådan til at lave resten af mit liv, og ikke i legebokseklub. Og så er der altså, man, der er masse former for hvad man kan lave inden for boksning. Det professionelle boksning, det synes jeg også er spændende. Der er mange, der laver professionelle boksestævner. Det kunne jeg sagtens være drevet af i fremtiden, hvis min barn bokskær går der. Jeg kunne sagtens finde på at lave nogle professionelle boksestævner. Det har jeg en far, der har gjort i mange år, som har været pissehamlet gruse med ham i ryggen og de ting. Der kunne man sagtens lave noget, et spændende projekt med det. Der er masse spændende ting inden for boksning, udover selv at være bokser, man godt kunne. Men det skal ikke være nogen hemmelighed, at
jeg ville være ked af, hvis jeg ikke kom i ring igen. Men som sagt, jeg er også meget bevidst om, at det er en stor mulighed for, at jeg ikke gør. Men trænerrollen kommer jeg til at brage det ud af, uanset om jeg bokser eller ikke bokser. Det kommer jeg til. Så bokseverdenen slipper ikke for Oliver Møllenberg, uanset hvad? Det gør de ikke. Ham slipper de ikke for, eller familie Møllenberg som sådan. Det tror jeg kommer til at være der i rigtig, rigtig, rigtig mange år nu. Og det tror jeg også, at mange der synes, det er fantastisk, at det er det. Yes. Jeg vil sige tusind tak for din tid, og rigtig, rigtig god bedring til jer begge to. Tak skal du have. Tak for det.